Hej, og velkommen til Dansk Erhvervs Vinklub. Jeg hedder Rune. Jeg hedder Emil. Og i dag skal vi smage på argentinsk blend af Malbec og Cabernet Sauvignon. Vi har her en Amancaya Reserva, lavet på et blend af Malbec og Cabernet Sauvignon. Det er cirka 2/3 Malbec og 1/3 Cabernet Sauvignon. Jeg har glædet mig rigtig meget over, at du har valgt denne her vin til os i dag. Der er nogle ret store vinmager bag den her vin, og det synes jeg, du bliver nødt til lige at uddybe, før vi overhovedet begynder på at dufte og smage. Ja. Nicolas Catena og Domaine Baron de Rothschild. To virkelig store kanoner i hver deres land. Nicolas Catena, en af Argentinas absolut største producenter, i hvert fald hvad angår bedre vin. Han hører til i Mendoza, og på den anden side af Atlanten har vi Baron de Rothschild. Baron de Rothschild er bag det store slot nede i Bordeaux, der hedder Lafite Rothschild, som laver nogle af de mest prestigefyldte vine i verden. De her to parter er gået sammen om at lave Bodegas Carro i Mendoza, og laver her blend på Malbec og Cabernet Sauvignon. Så man kan sige, at de to verdener mødes, Cabernet Sauvignon fra Bordeaux og Malbec fra Argentina. New World meets Old World. Lige præcis. Altså, man kan jo allerede se en god farvemætning. Ja, lige præcis. Og når vi snakker farve og rødvin, så har det jo rigtig meget at sige med hensyn til, hvor tykskallede druerne er. Lige præcis. Cabernet Sauvignon, helt klart i denne her sammenhæng, er de mest tykskallede druer. Ja. Så det giver den meste farvemætning. Afgjort Cabernet Sauvignon som en solovin vil være en del mørkere og en del mere sådan dyb rød. Og så har du Malbec'en, som er lidt lysere, ja. Og samspillet kan man se i den her vin, hvor du har intensiteten i midten, du har den dybe røde farve, men du har sådan lidt lyst ude i kanten af vinen, som er det, der kommer ind fra den lidt lysere druede Malbec. Ja. Masser af frugt, masser af dybde, masser af intensitet. Stenfrugter, ikke? Stenfrugter, ja. Solbær, kirsebær, de her lidt sure kirsebær. Kirsebærsten? Ja. Modne stenfrugter. Men også noget kompleksitet, også noget dybde. Jeg synes, vi har noget fra fadet, ikke? Har afgjort noget præg fra fadet ude, lidt krydderier. Ikke nødvendigvis julekrydderier, men sådan lidt de her varme krydderier. Ja. Men også noget sådan lidt stald, læder, ja. En lille smule animalspræg, uden at det er meget overhovedet. Ja. Igen, ligesom duften af de her mørke, modne stenfrugter, der dominerer smagsprofilen. Men altså, den fylder virkelig mundhulen. Ja, altså, utrolig god eftersmag. Stor intensitet og lang eftersmag. Og selvom forventningerne er høje, så bliver de helt klart indfriet. Det smager det er suverænt godt. Hvad laver de i Argentina? Hvad er de også kendt for? Der er de kendt for ko. Lige præcis. Store røde bøffer. Store røde bøffer. Og det her, det er en eminent bøfvin, om jeg vil. Det har noget saft, det har noget kraft, men det har også noget struktur og nogle tanniner, som er rigtig gode til at bryde fedtet og fiberne i kødet. Så en god rød bøf, gerne med masser af krydderier og en intens sovs. Det er lige præcis, hvad der vil passe perfekt til den her vin. Jamen altså, så er der vel ikke mere at sige end god vin. Godt selskab. God weekend.